har du også opdaget, at kassekladen er blevet forbedret og vil gerne udnytte den fulde værdi af de nye funktioner. Så se med her. Ved første øjekast, så ser kassekladen ikke meget anderledes ud. Ja, der er kommet nogle nye farver og nogle nye knapper, men derudover er funktionaliteten på mange måder den samme. Skal jeg oprette en ny postering, skal jeg stadig trykke på knappen Ny postering. Her har du stadig de samme felter, som du kender. Du kan udfylde dem og derefter skal det gemmes. Vil jeg gerne ændre på strukturen af de her forskellige felter, så skal jeg trykke på Rediger feltrækkefølge. Se guiden Tilpas oprettelsesvinduet i din kasseklade for at lære mere om, hvordan du rent praktisk gør det her. Vi bevæger os lidt videre ind i kassekladen, så jeg lukker vinduet herned. Kassekladen havde oprindeligt en begrænsning på at kunne vise 200 posteringer på en side. Med den forbedrede kasseklade er det muligt at se alle sine klæder i den pågældende kasseklade. Det vil sige, at jeg egentlig bare kan rulle ned og blive ved med at se alle de forskellige klæder, jeg har liggende. Er du også en af dem, der har et hav af klæder i din kasseklade, så har vi også gjort det lidt nemmere at finde de forskellige posteringer. Der er nemlig blevet tilføjet en optimeret søgefunktion. Den ligger op til højre, hvor den tidligere søgefunktion også lå, men det, som denne søgefunktion kan, det er, at den kan søge på alle felter alt information, der står i din kasseklade, det kan søges på. Selvom at funktionen går ind og viser dig, hvor mange resultater der er, og markerer dem med en farve, så kan det være rart alligevel at få det begrænset ned til at kun at se søgeresultaterne. Derfor kan man trykke på knappen Vis kun søgeresultater. Nu ekskluderer den alle de andre klæder der ligger i kassekladen, og viser kun det, du søger på. I min kasseklade har jeg et felt, der hedder tekst. Her oplever jeg ofte, at teksten er for lang til at kunne blive vist. Her har jeg heldigvis mulighed for at udvide mine felter. Der skal jeg egentlig bare gå op til pinden her og trække den til højre for at gøre den bredere, eller til venstre for at gøre den smallere. Har du justeret dine kolonner, så de nu er bredere end skærmens størrelse, så kan du gå ned og tage fat i baren i bunden og rulle ud til højre. For mig kunne det også være rart at have noget mellemrum mellem mine linjer og gør teksten lidt større, så jeg nemmere kan læse den. For at ændre det, går jeg op til knappen Tabelindstillinger og trykker på den. Rækkehøjden bestemmer, hvor meget mellemrum der skal være mellem linjerne, og skriftstørrelsen har tre forskellige indstillinger, lille, mellem og stor. På den måde kan jeg altså tilpasse min kasseklade, så den passer til mit behov. Kan du bedre lige at bruge tastaturet frem for musen? Så er det både muligt at navigere med piltasterne at tabulere sig igennem de forskellige felter, trykke på mellemrumstasten for at markere noget, trykke på Ctrl eller Command A for at markere alle dine rækker, Ctrl eller Command F for at navigere hen på søgefeltet, og Ctrl eller Command P for at udskrive. Har du stået i situationen, hvor du har oprettet en klade i den forkerte kasseklade? og synes, at det var lidt irriterende, at den nu skulle slettes og oprettes i en anden kasseklade. For at spare dig nogle klik, så har vi gjort det lidt nemmere. Nu kan du nemlig flytte dine posteringer fra en kasseklade til en anden. Det kan gøres ved at markere den postering, som du gerne vil rykke. Det kan også være flere. Trykke på knappen mere, og så vælge flyt posteringer. Her vælger du kassekladen, om du vil beholde posteringsbilagsnummer, eller om du vil følge nummerserien i den kasseklade, du vælger. Du har mulighed for at ændre på teksten, og har du opsat din kasseklade til at lave en automatisk tekst, så kan du sætte flueben i brug ny kasseklades opsætning til automatisk tekst. Når du har gjort det, trykker du på OK. Det var en lille introduktion til, hvad den forbedrede kasseklade kan. Husk, at du altid kan benytte vores vidensunivers Ecopedia for at finde vejledninger til alle de forskellige funktioner, der er i programmet. Derudover tilbyder vi også en række af gratis online-kurser, som kan hjælpe dig med ikke kun at forstå programmet og dens funktioner, men også at vise det i sammenhæng med en arbejdsgang.